Det er Rebecca. Som jeg tænker, hold da. Mange kærester. Ej. En. Hvem var det? Rebecca. 5 kærester. Må vi lige se? Det var drengevenner. Og den sidste, det må være et far. Det var der, den du ikke kunne puste ud. Helt bukserne. I dag er Rebeccas fødselsdag. Hurra, hurra, hurra! Hun slikker sig en gave for, som hun har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Og når hun hjem fra skole går, hurra, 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 så skal hun hjem og holde fest, og dem, som kommer med som gæst, får dejlig chokolade og kager til. Til slut vi råber højt hurra, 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 hurra. Skid Rebecca længe live må, og stoffe på med dejlig chokolade og kager til. Og så kan vi tage 3 små og et stort, og jeg skal holde ned på stolen. Ja. Skal jeg holde ned på stolen? Fordi det var, vi synes, det... Skal vi tage 7? Ja, vi tager 7 og et stort. Hurra, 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 hurra.